Godmorgen alle sammen. Klokken er tidlig. Eller tidlig, eller jo, det er den. Klokken er 7 lige nu. På vej op for at tage bussen ind til Frejas vuggestue. Og så tror jeg, jeg skal være inde i byen. Jeg tror ikke, jeg tager hjem i dag. Jeg har taget computeren med, så jeg kan sidde og redigere ind i byen og sådan noget. Men nu ser vi på det. Jeg tror måske muligvis, ja, det finder vi ud af, hvad vi skal. Men nu er vi i hvert fald på vej ind og aflevere Tykke her i vuggestuen, så hun kan lege med alle sine små venner. Åh jo, det burde jeg sgu da huske. Jeg sad og spille smart med i går, hvis jeg ikke skulle med bussen her. Det skal vi så. Vi går op til næste busstoppested. Heldigvis er vi i sådan en fin tid, så vi kan godt gå op og næste. Hold kæft, jeg kan ikke engang huske det der, mand. Jeg kom lige til at tænke på noget, fordi jeg gik forbi sådan et fitnesscenter der. Hvor højt, det kan godt være Pokemon Go er nørdet, ikke hva'? Og man siger, ah, men skal du have en mobil for at komme ud og gå? Ja, det skal jeg åbenbart. Men i det mindste, så kommer jeg ud for noget frisk luft. Og får noget motion. Det kan godt være, du får noget motion ved at være inde i et fitnesscenter. Men så i det mindste får jeg frisk luft. Og så stinker der ikke af fucking skridtsved, som der gør inde i et fitnesscenter. Så det var egentlig bare lige det, jeg vil sige. Og så til alle andre, der bare går ture og sådan noget, der stadig har et problem. Hvorfor skal man køre alt op i? Ja, men prøv at høre. Dengang jeg var ung, der skulle man ikke kigge ned i telefonen hele tiden. Nej, men det behøves man sgu da heller ikke for at spille Pokemon Go, din fede klap. Jeg kan simpelthen ikke klare folk, der ikke sætter sig ind i en ting, før at de kritiserer den. Som for eksempel ældre damer, som der skal spille Kong Gullerod og sådan noget. Dengang du var ung, der sad i en fucking rundkreds og røg så meget has, at din hjerne den er fuldstændig brændt af nu. Nå, yes, okay. Nå, men lad os lige få afleveret Freja. Så er Freja afleveret. I må lige undskylde for det der Pokemon Go flip, jeg fik lige før. Men det er fordi her for 2 dages tid siden, tror jeg det var, da vi var nede på havnen. Mig og... Hvad fanden var det, vi var med dernede? Mathias, tror jeg det var. Der var der en ældre dame, der sådan, du ved, gik med en anden ældre dame og sagde, dengang vi vores børn, de skulle ikke have en telefon for at komme ud og kigge ud og få noget luft. Nej. Jeg spørger, havde heller ikke mulighed for at have en telefon med ude i din... Ja, okay. Jeg stopper nu. Vi er faglede og Freja. Nu skal vi ind til byen. Freja er med. Vi er snart åben lige nu. Det ved jeg. Jeg tror faktisk ikke, der er noget, der er åben. Jeg har lige været ved drengene med min taske og sådan noget, så jeg ikke lige skulle bære rundt med den. Så vil jeg... Oh shit. Jeg vil lige hurtigt gå ned og se, om der er en anden. Jeg skal fikse min telefon stadigvæk, så jeg går lige ned og ser, om de siger, for der var mange af jer, der havde skrevet, at det muligvis fordi, at hele telefonen bare var brændt af, den var blevet lavet første gang. Så det vil jeg lige ned og se, om det er derfor, eller om de faktisk også kan fikse en anden iPhone. Operere. Som I kunne se, så kunne jeg hente den kl. 14, så nu vil jeg smutte tilbage, få redigeret lidt, så skal den blokke op i dag også, og ja, så vil jeg smutte tilbage og hente den kl. 14. Og det er lidt noget lortevejr, men jeg fik lige en mail med, at jeg kunne hente den nu, at det har faktisk næsten fået, at jeg er lidt bange for, at de ikke kan fikse den. Der står den. Det står bare, det ligner sådan en automatisk mail, der står med, at den er lavet, så jeg kan bare komme og hente den. Jeg håber så meget, at den fucking virker. Og det ikke er noget inde i den, der er brændt af eller alt andet. Jeg krydser fingre. Jeg har bare en skidt fornemmelse, jeg har. Men lad os se, om de kunne fikse den. Det var det, jeg troede. Grafik, et eller andet inde i mobilen. Jeg ved ikke en fucking skid af mig for, men et eller andet inde i mobilen havde for
er fucked up, grafikkortet eller et eller andet, han sagde. Og det kunne man lige så godt købe en ny telefon, fordi det skulle tages fra hinanden eller et eller andet. Og jeg ved ikke rigtig, hvornår det er gået galt, fordi ham, den allerførste, der lavede den, hvor jeg fik en hvid skærm, der synes jeg ikke, at der var nogen problemer med selve billedet i det. Altså der var det som om, at det bare, der kom jeg til at flække den dagen efter. Og så hvad hedder det, og jeg synes stadig farverne og sådan noget var fine i det. Og så lavede den lige pludselig der striver der ud af intet, som er sådan noget i skærmen. Og der synes jeg stadig, at farverne og lyset i den skærmen var fine nok. Så var jeg oppe og prøvede at få den skiftet ved dem der i forgårs eller sådan noget, som I så. Og der, hvad hedder det, efter der, der begyndte farverne at blive mørkere. Så den butik der, de, jeg tror det er dem, der har fucket et eller andet op i mit grafikkort eller et eller andet. Eller fucket et eller andet op inde i den. Som der så nu gør, at det må være for en skærm, man putter på, så er den helt vildt mørk. Man må slet ikke, hvis man er ude i det her lys her, så kan man ikke se stort se, hvad der sker på skærmen. Så ja, jeg skal have en helt ny telefon. Problemet var, at jeg har sgu ikke lige penge til at købe en helt ny iPhone eller noget. Og så tænkte jeg, at jeg skal købe en Android, men så... Ja, det koster stadig penge. Og det er ikke, fordi jeg svømmer i penge. Så hvad hedder det... Nu må jeg leve med den, jeg har nu. Og jeg kan ikke rigtig bevise, hvordan skal jeg gå op til det der butik der. Ej, jeg prøvede at skifte min skærm, men jeg fucked op indeni. Det ville jeg aldrig nogensinde tro på. Jeg kan ikke rigtig bevise det, jeg kan ikke, så... Ja, det var fedt. Fedt. Nu må jeg jo vente til, at jeg får penge til en ny telefon. Fuck, sådan noget, det kan virkelig... Også især fordi den virkede før det. Jeg skulle bare fra starten gået op til dem der deroppe, og så bare få det lavet der. Og så betale den ekstra pris, det koster ved nogen, der faktisk har styr på, hvad fanden de laver. Men det lærer man i det. Hold kæft, mand. Altså, nu fik jeg det mindste afklaret, hvad fanden det var, der var galt med den. At den så ikke er fikset, det så det. Hvis der er nogen derude, der ejer en, hjemmeside eller noget, hvor I sælger iPhones, skriv lige til mig. Kontakt @kasper.myt. Skriv lige til mig, hvis I kan hooke mig op med et telefon. Så skal jeg nok gøre noget reklame for jer. Det var den, jeg fik den lavet anden gang, da jeg tror, det er sket. Jeg kan selvfølgelig ikke sige det, men nu ved I det i hvert fald. Super. Det er bare virkelig irriterende, for jeg bruger vitterligt min iPhone til fucking alt. Det er jo ikke kun til at spille fucking Pokemon Go. Det er også sådan, jeg tjekker mails, svarer mails. Mails er stort set alt på min iPhone. Jeg kun bruger det. Ringer til folk, sms'er folk, det er alt. Så jeg håber vitterligt, at jeg hurtigst muligt kan få en ny telefon. Men... Oh, fucking lort, mand. Kæft noget fucking lort. Jeg kan ikke... Altså, prøv at se her. Det her, så lys kan den blive. Så lyst her. Det er det. Nu er den på fuld lys. Det er... Fucking irriterende, det er, mand. Nå, men jeg skal op. Videoen er ved at gemme ud, vloggen til i dag, så den skal jeg lige have lagt op, og så, ja, så må jeg skære ned og hente Freja i vuggestuen. Og så tror jeg, jeg ved ikke rigtig med vejret her, men jeg tror måske, vi tager over til min mormor og morfar. Ja, det tror jeg er planen. Men nu skal vi i hvert fald lige op og lægge det op, og så næste klip, det skulle nok at gå ind i bussen. Så lad os lige se det. Virkelig pissevejr. Vi kommer lige ned i posen her, indtil vi kommer frem til tørvejr. Ja, og det regner, så det bliver fedt. Selvfølgelig, lige så snart at vi er fremme, så stopper det med at regne. Jeg har ikke kunnet se ud af mine briller stort set hele turen, fordi at de har været helt stukket til med vand. Men ja, nu er vi fremme med mor og morfar. Nu skal der hygges, slappes af, leges, og så skal vi hjem på et eller andet tidspunkt. Men det skal jeg nok lige opdatere med. I fik ikke en tur i bussen i dag, men det var også fordi, jeg havde pakket kameraet godt ned. Men nu regner det ikke mere, så kan jeg jo sagtens tage det frem. Kæft, det vejr her, mand. Så er vi på vej hjem igen. Nu er lige gået et par timer.
vi får aftensmad. Og ja, nu er vi på vej hjem. Jeg vil egentlig bare lige klips, og så er vi hjemme. Er det, altså, så skipper vi kraftedme. Igen skipper vi busserne. Så tænker jeg, Kasper, hvad sker der? Du viser ikke busser mere. Ej, men altså. Nå, men lad os lige gøre klips en gang, og så er vi hjemme. Sådan der, så er vi fremme. Ja, jeg ved ikke lige, nu skal vi i hvert fald ind og sove. Okay, jeg er lidt forvirret lige nu, jeg er sindssygt træt. Men vi skal hjem og sove nu. Freja skal puttes, og så ved jeg sgu ikke, om jeg har meget mere energi at gøre godt med. Men det må vi se. Hvis vi ikke har det, så får vi nok et lille klip, hvor jeg lige siger godnat. Men hver gang jeg har lavet jer et klip, så er det ikke rigtig kommet i dag, så må vi se, om det ikke kommer. Så jeg synes ikke rigtig, at jeg kan slutte vloggen, inden solen den er gået ned. Eller i hvert fald ikke så lys, som det er lige nu. Det er meget lækkert vejr egentlig lige nu, selvom det har regnet sindssygt hele dagen. Men nok om vejret. Lad os snakke om mig. Og lad os komme hjem og sove.